Hej seere. Det tid til at følge TTN Nyherderne på mandag sammen med mig, Ariel Sandrat Nitipajsansakula. Der interessante internationale nyheder som følger. Tysk minister fastslår, at togtrafikken blev udsat for sabotage. Sjælden lyserød diamant solgt for 442 millioner kroner. Hvide russiske aktivist og organisationer får Nobelpris. Der vides endnu ikke noget om baggrunden for sabotagen eller om gerningsmændene. De tyske myndigheder betragter de afbrudte kabelforbindelser, som har lammet store dele af togtrafikken i den nordlige Tyskland lørdag, som sabotage. Det oplyser den tyske transportminister, Volker Wissing, ifølge Tageaudi. Årsagen var sabotagehandlinger mod kablenettet. Kabler, som uundværlige for togtrafikken, blev bevist og med fortsat skilt ad, siger ministeren ved et pressemøde. Han tilføjer, at togtrafikken kom op at køre igen i løbet formiddagen takket være Deutschebahns hurtige krisestyring i samarbejde med ministeriet. En talsmand for tysk politi oplyser ifølge Ritzau, at den eksterne påvirkning af togtrafikken fandt sted i hovedstaden Berliner i den nordlige delstat Nordrhein-Westfalen. Politiet har fundet frem til to gerningssteder. Det ene er i Berlin-distriktet Hohenschönhausen, og det andet et ikke nærmere defineret sted i Nordrhein-Westfalen. Der vides endnu ikke noget om baggrunden for sabotagen eller om gerningsmændene. Politiet efterforsker sagen. Sabotagen har medført, at al togtrafik i Nordtyskland stod stille i 3 timer her til formiddag, og der meldes om et meget stort antal passagerer, der er strandet på jernbanestationer. Tidligere lørdag sagde en kilde inden for politiet til magasinet Spiegel, at kabler til DB's kommunikationsnetværk var blevet klippet over 2 steder. Men om det var nok til at kunne kalde det sabotage, var uklart. Der kunne også være tale om en tilfældig hændelse i forbindelse med reparationer ude på jernbanenettet, skriver Spiegel. De ødelagte kabler bliver taget meget alvorligt i Tyskland, efter NATO og EU senest har påpeget, at det var vigtigt at beskytte kritisk infrastruktur mod sabotage. Advarslen kom, efter det er blevet påvist, at de 2 Nord Stream gasledninger i Østersøen har været udsat for sabotage tæt på Bornholm. Sjælden lyserød diamant solgt for 442 millioner kroner i Hongkong er den lyserøde diamant Williamson Pink Star blevet solgt for mange millioner dollars. En sjælden lyserød diamant blevet solgt i Hongkong for næsten 58 millioner dollars, omkring 442 millioner kroner. Det sætter dermed rekord for prisen per karat betalt for en diamant eller ædelsten solgt på en auktion. Det oplyser auktionshuset Sotheby's. Der er tale om diamanten Williamson Pink Star. Prisen, som en anonym køber fra Florida i USA har betalt, er mere end dobbelt af den anslåede salgspris på 21 millioner dollars, ca. 160 millioner kroner. De mest sjældne ædelsten. Lyserøde diamanter er de mest sjældne ædelsten. Der er derfor stor efterspørgsel på dem på det internationale marked. Williamson diamanten er navngivet efter 2 andre lyserøde diamanter. Den ene er CTF Pink Star, som i 2017 blev handlet i Hongkong for 71 millioner dollars, over 540 millioner kroner. Det er den mest værdifulde diamant solgt på en auktion. Den anden er Williamson Stone, som er en diamant, der blev givet som bryllupsgave til den nyligt afdøde britiske dronning Elizabeth II. Forbløffende i en usikker økonomi det. Forbløffende salg understreger, at diamanter af høj kvalitet stadig kan sælges for høje beløb i en ellers usikker økonomi. Det siger Tobias Kormen, der er administrerende direktør for den britiske juvelforhandler 77 Diamonds. Fysiske aktiver som diamanter i verdensklasse har en historie med at klare sig godt, selv i tider med ustabilitet, siger han. Williamson Pink Star diamanten vejer 11,15 karat. En karat svarer til 0,2 gram. Diamanters værdi stiger, i takt med at vægten på diamanten stiger. Dog stiger værdien ikke lineært, fordi store diamantkrystaller er langt mere sjældne end små. Derfor koster en diamant på eksempelvis en karat mere end det dobbelte af en diamant på 0,5 karat af tilsvarende kvalitet. Diamanten CTF Pink Star vejer 59,60 karat. Aktivist får Nobels fredspris sammen med den russiske borgerorganisation Memorial og Ukrainsk Frihedscenter. Modtager af Nobels fredspris 2022 er den hvide russiske forfatter og aktivist Ariel Bjerljanskilde sammen de 2 menneskerettighedsorganisationer Memorial og Center for Civil Liberties. De hører hjemme i Rusland og Ukraine.
Det oplyser det norske Nobelkomité. Bjarne Atskil har siddet i fængslet mellem 2011 og 2014. Han blev i 2020 på ny pågrebet og fængslet efter store demonstrationer mod de hvide russiske myndigheder. Der var på forhånd en forventning om, at Nobelkomiteen ville fokusere på det område af verden, der præges af krig og kaos efter Ruslands invasion i Ukraine. Med årets fredspris ønsker den norske Nobelkomité at hædre tre fremragende forkæmpere for menneskerettigheder, demokrati og fredelig sameksistens i nabolandene Hvide Rusland, Rusland og Ukraine, hedder det i begrundelsen ifølge NDB, gennem deres konsekvente støtte til humanistiske værdier, antimilitarisme og retslige principper har årets prisvindere revitaliseret og hædret Alfred Nobels vision om fred og folkens forbrødring. En vision, vores verden behøver mere end nogensinde, lyder det videre. Grundlagt af tidligere venner. Memorial bliver grundlagt i 1987 af aktivister i det tidligere Sovjetunionen. Blandt grundlæggerne var selv en tidligere modtager af Nobels fredspris, Andrei Sakharov. Højesteret i Rusland krævede i december sidste år organisationen opløst, fordi den har ageret som udenlandsk agent. En gummiparagraf i den russiske lovgivning. Center for Civile i Bosjes blev stiftet i Kyiv i 2007. Det har arbejdet for menneskerettigheder og demokrati. Efter Ruslands invasion i februar har organisationen også deltaget i arbejdet med at dokumentere krigsforbrydelser. Årets modtagere af Nobels fredspris offentliggør samme dag, som Ruslands præsident, Vladimir Putin, fylder 70 år. Det er næppe en fødselsdagsgave, han vil værdsætte. Franskmænd rådes til at forlade Iran, høj risiko for anholdelser. Udenrigsministeriet i Danmark fraråder alle rejser til Iran. Frankrig opfordrer franskmænd til at rejse hjem. De franske myndigheder råder franske besøgende i Iran til at forlade landet så hurtigt som muligt. Det sker grundet risikoen for vilkårlige anholdelser, alle franske besøgende, herunder personer med dobbelt statsborgerskab, er i høj risiko for anholdelser, vilkårlige fængslinger og uretfærdig rettergang, oplyser det franske udenrigsministerium fredag. Det gælder også folk, som bare rejser til Iran som turister, lyder det. Ministeriet advarede om, at i tilfælde af anholdelse eller fængsling af grundlæggende rettigheder og sikkerheden for personer ikke garanteret i Iran. Opfordringen kommer dagen efter at iransk stats-TV har vist, hvad det hævder, at tilståelser fra to franskmænd, som blev anholdt for 5 måneder siden i den islamiske republik. Cécile Kula fra den franske lærerforening og hendes partner, Jacques Paris, har været tilbageholdt i landet siden den 7. maj, og de anklages for at skabe oprør under lærerstrejken tidligere på året. Iran annoncerede den 11. maj anholdelsen af de to franskmænd, som det hævdede indrejste i landet med det formål at skabe kaos og at destabilisere samfundet. Foruden parret er to andre franskmænd i øjeblikket fængslet i Iran. Der har den seneste tid også været massive demonstrationer i Iran på grund af den 22-årige Mahsa Amini-dødsfald. Hun døde 3 dage efter at hun var blevet anholdt af det iranske moralpoliti. Hun var blevet anholdt i Teheran for ikke at dække sit hår tilstrækkeligt med tørklæde. Demonstrationerne er der blevet slået hårdt ned på af de iranske myndigheder. Menneskerettighedsorganisationer har tidligere vurderet, at mindst 133 demonstranter har mistet livet i demonstrationerne i Iran. Det danske udenrigsministeriums borgerservice har også opdateret sin vejledning fredag og fraråder nu alle rejser til Iran. Tidligere har man kun advaret om unødvendige rejser. Demonstrationerne kan også føre til øget fjendtlighed mod udlændinge og større risiko for at blive anholdt eller tilbageholdt, skriver det danske ministerium på sin hjemmeside. Ministeriet opfordrer til, at man holder sig på sikker afstand af opløb og demonstrationer, hvis man befinder sig i Iran, hvis du som dansker i Iran udtaler dig offentligt om den pågående situation i landet, kan det således medføre en forhøjet personlig risiko. Hvis du opholder dig i Iran, bør du udvise forsigtighed, skriver Udenrigsministeriet hver. Og det hele er TTN Nyherderne på mandag. Du kan følge interessante nyheder på YouTube, TTN World. Og følg alle bevægelserne på Facebook, Twitter og Instagram i TTN World. Og følg vigtige begivenhedsklip på vores TikTok. Jeg er Ariel Sagunrat Nitipa Sagul. Tak fordi du så med. Og vi ses igen næste gang.